Mathias Christiansen og Sara Thyssen, det bliver svært heller ikke i den her omgang, at Siway og Huang de bliver slået. Hvordan kan det være, at det ikke lykkes i dag, Mathias? Det er faktisk det er et godt spørgsmål, Jonas, fordi jeg synes egentlig, vi gør rigtig mange gode ting. Får første sæt og får holdt godt sammen på det første sæt, hvor vi egentlig er bagud. Men jeg synes, vi har for mange personlige fejl hver især, og vi får ikke helt spillet godt på samme tid. Det er som om det, den ene af os spiller godt, spiller den anden skidt og omvendt. Så vi får ikke lige muligheden for at holde på. Det er selvfølgelig også deres fortjeneste, fordi de stresser os rigtig meget, fordi de spiller så hurtigt, og de er svære her at gøre med, når de først lægger ovenpå. Så jeg synes, det snyder lidt med cifrene, for jeg føler, at vi er godt med derinde langt hen ad vejen. Det virker også. Altså, de er jo verdens bedste mixdouble, der er ingen tvivl om, at alligevel så ser det ud til i duellerne. I tvinger dem jo også til nogle mirakelredninger. Altså, følte I og troede I på det hele vejen igennem, at det her det godt kunne lykkes? Jamen, 100%. Men det der er så godt, det er, at altså, jeg turde i hvert fald i første sæt at komme helt vildt langt frem, og så ved jeg, at Mathias er lige bag ved mig. Og det ved jeg i princippet også i anden sæt, men ligesom jeg ikke rigtig tror på, at han er bag ved mig. Så det er derfor, at jeg falder ud, for jeg ved simpelthen for meget. Så, men vi prøver hele tiden, og prøver hele tiden med hinanden om på, at vi skal blive der, vi skal være der, vi skal blive med at klø på, at vi gør de rigtige ting. Vi så ikke helt får den afgjort til sidst. Det er nogle gange lidt bad luck, fordi de står også en god diff. Det er svært at få den ned på dem til sidst, når boldene flosser. Så vi spiller frem til rigtig mange gode muligheder, men desværre får vi ikke ned i guld. Jeg ved godt, at det er måske svært lige at finde det positivt frem, men stadigvæk at møde Kina på hjemmebane med en skare af 9.000 mennesker, der sidder rundt omkring. Hvordan er det så at stå derinde på banen, og så er det hele mod sig? Jamen, det er fedt. Altså, det var fedt at træde ind og mærke stemningen og mærke publikum, men også holdet bagved, der støttede os. Det var super fedt. Det er jo selvfølgelig en erfaring, vi kan tage med videre. Det er rigtig fedt at stå i de her kampe, fordi det får vi brug for i vores forhåbentlig lange karriere. Så det var en fed oplevelse, men desværre kunne vi ikke give en sejr til Danmark.